Jeg sætter en ganske almindelig, synes jeg jo, tror jeg det selv, inde på Marketplace. Og der får jeg så en henvendelse fra en mand. Så giver jeg ham mit nummer, fordi at jeg tænkte, det lød meget realistisk og meget korrekt, at det var til hans kæreste. Da jeg fik fri, så var der så 17 uopsvaret opkald fra skjult nummer. Jeg har rundet det her nummer i sådan en kort tid, så er der et billede af din pisse. Og der fortryder jeg jo så meget hurtigt, at jeg gav mit telefonnummer. Og et par dage efter der holder der så en bil ud foran. Jeg har oplevet uønsket seksuel opmærksomhed på Marketplace. Marketplace. Der er ingen af de her kvinder, der har bedt om at få den slags kontakt. Så der ligger sådan noget mere sadistisk i seksualiteten. Perfekt, så kan hun lige nu at sutte min pik godt og grundigt, inden hun afhenter hos dig. Jamen det er jo så vildt det her, at der er nogen, der skriver sådan. Jeg var bange for at melde til politiet, og jeg var bange for, hvad der ville ske. Man prøver at sætte ting til salg, og egentlig ender med at gå og kigge sig lidt over skulderen. Skriver du til mange kvinder? Skulle vi have en kop kaffe? Det skulle vi jo. Frederikke er 24 år gammel. Hun bor i Aarhus med sin roomie, og så er hun, som rigtig mange andre unge mennesker, glad for at købe og sælge brugtøj. Men glæden ved genbrug har vist sig at have nogle lidt andre konsekvenser, end hun havde regnet med, da hun laver et opslag på Facebook Marketplace. Roden til alt ondt i den her kontekst, det er egentlig den her trøje. Jamen, jeg sætter en ganske almindelig, synes jeg jo, trøje til salg inde på Marketplace. Og der går jo ikke mere end et par timer, før jeg får den første henvendelse. Og det har ikke noget at gøre med, om de vil købe mit tøj, eller købe mit tøj til nogle andre. Det har noget at gøre med, at de vil have noget andet fra mig. Der bliver hver eneste dag sat ting til salg på Facebook Marketplace, som er en form for loppemarked på Facebook, hvor danskerne altså kan købe alt fra biler og både til tøj. Jeg har nok fået 50 henvendelser. Bare på den ene trøje. En henvendelse på selve trøjen. Resten har faktisk været af mænd. Har skrevet ret upassende ting til mig. Over flere måneder har min kollega Maja og jeg undersøgt, hvad det egentlig er, der foregår på Facebook Marketplace. Vi kommer i kontakt med 201 kvinder, og af dem så fortæller 129 os, at de har oplevet upassende beskeder på Facebook Marketplace. Det er beskeder, der går på alt fra kommentarer om kvindernes udseende til at de modtager direkte uønskede nøgenbilleder. Altså det værste ved at have fået tilsendt det her dick pic, det er, at jeg ved, at det ikke kun er mig, han har sendt det til. Ja. Jeg er sikker på, at den her den er blevet sendt til, jeg gud ved, hvor mange andre piger. En af de kvinder, vi blandt andet kommer i kontakt med, er Nadja. Hun har lavet et ganske almindeligt salgsopslag på Facebook Marketplace. Jeg havde striktrøjer til salg på Marketplace, jeg havde nogle kjoler, så havde jeg nogle nederdele også. Og herefter så har jeg så modtaget et ubehageligt opkald. Hallo? Altså jeg har fundet det her nummer, og der er med Nadja en del profil ind på sådan en skort side. Så er der et billede af din fise. Ej, det er der ikke. Det er ikke min mobil. Og det er der heller ikke. Opkaldet, hun modtager, er fra en fremmed, der altså siger, at der ligger en escort-annonce af hende på nettet. Og opkaldet, det kommer ikke så længe efter, at hun har givet sit nummer ud i forbindelse med, hvad hun altså troede var en helt almindelig handel på Facebook. Efter vi har talt med hundredvis af kvinder, beslutter vi os for at forsøge at komme i kontakt med nogle af dem, der udgiver sig for at være købere. Derfor laver vi nogle helt almindelige salgsopslag på Facebook Marketplace. Vi sætter bukser og trøjer og sko til salg, og så håber vi, at vi kan komme i kontakt med nogle af dem, der sender de upassende beskeder, så vi kan få svar på nogle af vores spørgsmål. Så er det sådan set bare at vente på, om der er nogen, der kontakter mig. Mens vi venter på, om der er nogen, der skriver til os, så besøger vi fagkonsulent i digital pædagogik, Emil Ludvigsen, for at forstå, hvad det her egentlig handler om.
problemet er jo desværre rigtig stort. Altså nu kan vi jo se bare i den her sag om Facebook Marketplace, at der er hundredvis af unge kvinder og kvinder, der bare har ville sælge deres tøj på Facebook Marketplace, og som så har oplevet den her form for uønsket seksuel opmærksomhed. Så det er jo virkelig noget, vi bliver nødt til at sætte fokus på. Noget af det, der gør, at det kan lade sig gøre, er jo, at man nemt kan gå ind og sortere efter de varer, man vil finde på Facebook Marketplace. Og hvis jeg så som mand gerne vil finde nogle af de her kvinder og skrive til, så kunne jeg jo bare gå ind og søge på dametøj. Og så får man jo et katalog af kvinder, sådan ser de det formentlig i hvert fald, og så kan man jo gå i gang fra en ende af og skrive, hey, du ser godt ud i den der kjole og nogle af de her andre ting, de siger, hvis ikke meget værre ting. Der er særligt én profil og den samme oplevelse, som går igen. Det er en mand, der udgiver sig for at vil købe tøj til sin kæreste. Han virker egentlig som om, at han er oprigtigt interesseret i at købe den her trøje til sin kæreste. Og så spørger han efter mit telefonnummer for at kunne overføre nogle penge på MobilePay eller MobilePay, som jeg så vælger at give. Den virker egentlig lukket der. Men så skriver han dagen efter noget i dur med, at jamen fedt, så kan hun lige nu at sutte min pik godt og grundigt, inden at hun lige kommer og afhenter ved dig. Og der fortryder jeg jo så meget hurtigt, at jeg gav mit telefonnummer. Frederikke er ikke den eneste kvinde, vi har talt med, der har været i kontakt med en mand, der udgiver sig for at vi købe tøj til sin kæreste. Jeg har jo igennem flere år solgt på Marketplace mit tøj, og der har jeg også for nogle år tilbage oplevet succes med at sælge det her tøj. Men jeg ved ikke, hen over tiden, så har det bare været, generelt, jeg har ikke fået solgt noget overhovedet i, jeg ved ikke hvor lang tid, fordi at der bliver ved med at komme de her beskeder. Jeg vil give dig 2.000, sidste offer 4.000, bare for at slikke din sure tær rene. Så kan vi hygge sammen. Jeg elsker at slikke missen. Så skriver han, du er mega lækker, jeg vil gerne forhandle med dig. Jeg vil gerne købe dine trusser, på din snap eller ej, eller så må jeg finde den igennem nogle andre. Jeg har kilder. Anna, hun er 17 år og bor hjemme med sin mor og far, da hun laver et opslag på Facebook Marketplace. Men så var der jo så de her bukser, som jeg også satte til salg, eller havde til salg på Marketplace, hvor en helt almindelig mand så det ud til at skrive, at han gerne vil købe de her bukser til sin kæreste, og om de så stadig er til salg. Og der svarer jeg jo så ja, at det er de. Og så skriver han, at perfekt, dem vil han gerne købe. Og så spørger han om mit nummer til MobilePay og min adresse, så hun kan komme og afhente det. Og det tænker jeg ikke så meget over, og så giver jeg ham mit nummer, fordi at jeg tænkte, det lød meget realistisk og meget korrekt, at det var til hans kæreste. Derefter så ændrer han så sit chatbillede til en tissemand, og så sender han et zoom-in-billede af mine bukser, som er til salg, og skriver, at han lige kunne forestille sig, hvilken lækker fisse der var bag de jeans. Så jeg forlader chatten, og så går jeg på arbejde om aftenen, hvor jeg så kommer tilbage til 17 ubesvarede opkald af skjult nummer. Og han ringer så i løbet af natten, og han ringer også dagen efter. Hvor mange gange tror du, han nåede at ringe i alt? Altså i alt 100 gange i hvert fald. Jeg sidder lige og laver skolearbejde, højlys dag, midt på en onsdag, og så får jeg så den her opringning af skjult nummer. Den her gang så vil jeg så tage den og optage det. Hallo? Ja, jeg skal åben. Ja, er det ikke for at ringe her, Risa? Jo. Har du givet mig nogen på internettet? Nej. Det har du ikke? Nej. Ja, det er jo det, jeg har vundet det her til måneder og navn. Inde på din profil, det er kommet Ines kortside. Ines kortside, siger du? Ja. Prøv, det tror jeg bare ikke på. Ja, det må du selvfølgelig. Det er altså rigtigt. Det er ikke der har en profil der. Nej. Ja, men det er der, så har du givet nogen. Det tror jeg på, du har. Jeg kan virkelig høre det der i din stemme med, at du er ubehageligt tilpas. Og for mig lyder det, som om du lidt prøver at holde afstand. Folk, der kan finde på at tilgå et menneske, de ikke kender på den her måde, hvad er de så mere i stand til? Altså, det sætter jo nogle tanker i gang.
omkring. Ja. Sådan, hvem har mine informationer? Mm. Hvordan får jeg stoppet? De bliver spredt, fordi man, jeg bliver hurtigt i tvivl om... Jamen, man bliver jo nervøs. Det er da også begyndt at køre rundt i hovedet inde på mig. Det er i hvert fald min allerværste frygt. Det vil være, at han opsøger mig. Så en dag holder der så en bil ud foran vores hus, som min forældre spørger, det er en person, jeg kender, da den har holdt af i 30 minutter. Og jeg siger, nej, jeg kender ikke nogen mand i en blå Audi. Går der jo så nogle dage, og der holder den samme bil ud foran mit hus adskillige gange, også op til 30 minutter ad gangen. Og jeg går jo lidt i panik, fordi jeg ved ikke helt, hvad jeg skal gøre mig selv. Jeg synes, det er voldsomt. Jeg er kun 18 år, vidste ikke, hvad jeg skulle gøre. Så jeg var oppe på værelset for at gemme mig, kan man sige, for ligesom at vise, at der ikke var nogen hjemme. Så den her person ikke gjorde noget. Og hvordan ved du, at det var ham, der ringede, eller ham, der holdt derude? Altså, det ved jeg jo heller ikke med sikkerhed, men han ringede aftenen, den aften, han fik mit nummer. Og det blev ved i hvad, 2 uger. Og den samme bil, der holdt lige ude foran vores garage, så det kunne ikke have noget med naboerne at gøre eller noget som helst. Og det var en mand, der sad i bilen. Ikke nogen, jeg kendte. Og den bil holdt der jo så adskillige gange, så det er en formodning, som jeg er forholdsvis sikker på, men jeg kan ikke være 100% sikker. Hun anmeldte aldrig episoden til politiet, og det blev heller ikke endeligt bekræftet, om det var manden fra Facebook, der holdt ude foran hendes hjem. Jeg var bange for at melde det til politiet, og jeg var bange for, hvad der ville ske. Det er virkelig noget, der har sat sig i mig, fordi jeg tør jo ikke svare på nogen beskeder. Altså, jeg er jo bange for, hvad folk kunne finde på. Anna er ikke den eneste kvinde, der ikke er gået til politiet. I vores undersøgelse er det faktisk kun 2 kvinder, der har fortalt os, at de har kontaktet politiet. Mange af kvinderne siger, at de ikke tror, at det er alvorligt nok til, at politiet vil gå ind i det. Men det kan faktisk sagtens være ulovligt. Min vurdering vil være, at det bliver ulovligt, hvad billeder angår. Altså hvis man sender seksualiserede nøgenbilleder, dick pics, den slags, uopfordret til nogen, man ikke kender. Ja, det vil være blufærdighedskrænkende. Hvis man sender altså noget, der er sådan... Med ord, altså hvor man sådan ret eksplicit beskriver, hvad det er for en ydelse, man gerne vil have, eller hvad man godt kunne tænke sig og sådan. Ikke? Det vil jeg også mene er blufærdighedskrænkende, hvis man sender det til nogen, som man ikke kender. Stalking er jo blevet gjort strafbart herinde for de sidste par år. Hvis man på den måde altså uopfordrer og gentager en ret og henvendelse til folk, og det kan man jo gøre på alle mulige måder. Det kan være fysisk, det kan være opkald, det kan være alle mulige ting. Noget af det, der formentlig er ulovligt, ender vi også med selv at opleve, da min kollega Maja og jeg vender tilbage og ser på vores egne salgsannoncer. Jeg starter ud med at skrive sexy, og jeg spørger, hvorfor han skriver det. Ligesom manden, der udgav sig for at ville købe tøj til sin kæreste overfor både Frederikke og Anna, er en, som vi har hørt om igen og igen fra de kvinder, vi har været i kontakt med, så er der også andre genganger. Der er for eksempel ham her, der skriver, at han godt kunne tænke sig at købe trusser fra mig. Og præcis ham her er jo faktisk en, vi har set mange gange med de beskeder, kvinderne har delt med os. Han har skrevet til rigtig mange kvinder, og netop spurgt om, at han må købe brugte trusser. Ja, altså ham her, han skriver jo simpelthen bare hey, og så sender han lige bagefter et dick pic. Ja. Og det må man jo sige er alt andet end den bluse, som jeg har sat til salg. Det må man sige. Lige præcis det her nøgenbillede, som Maja har fået tilsendt, er et, som rigtig mange kvinder helt ud af det blå har fået, når de har sat noget til salg. Det mange kvinder har været ude for, og som vi nu også selv har oplevet, det er blandt andet at få tilsendt nøgenbilleder, som altså er en form for blotteri. Der tænker man måske normalt på en mand, der springer frem i en mørk skov uden tøj på, men måske er den moderne blotter flyttet på nettet. Altså, det har ikke nogen værdi for vedkommende som regel at gøre det med en, der gerne vil se vedkommende. Det er det der overraskelse, men fantasien om, at den anden synes, hun har en bestemt tiltrækkende fremtoning, eller er meget attraktiv, eller kunne få fantasi om, hvad vedkommende ville gøre. Så der er sådan det her, der skal være en modtager, men det skal ikke være en, der ligesom går ind på lejen, så har det ikke den samme stimulerende effekt. Der ligger jo også noget mere sådan, klinisk vil jeg sige, sadistisk i det, at man ydmyger den anden lidt, og man, hvad skal man sige,
kontrollerer og er styrende i forhold til den anden. Mange af kvinderne fortæller også, at de har anmeldt profilerne til Facebook igen og igen for de her grænseoverskridende beskeder. Hvis der er hundredvis af kvinder, der oplever det, og hvis de anmelder og oplever det igen og igen, så allerede der har vi svaret på, at Facebook de simpelthen ikke gør nok. De burde gøre mere for at beskytte de her kvinder fra at blive chikaneret på deres platform. Vi har gentagne gange over sms, mail og opkald forsøgt at komme i kontakt med Facebook for at spørge dem, hvad de egentlig gør for at sikre kvinderne mod grænseoverskridende beskeder. Men de er ikke vendt tilbage. Jeg synes, at når man anmelder en person, både på Facebook og også i virkeligheden, så fordi man har brug for hjælp til at få stoppet en situation, man ikke har lyst til at befinde sig i, og man ikke har bedt om at befinde sig i. Så der skal mere fokus på det, så man kan få det stoppet. For jeg synes ikke, at det kan være rigtigt, at man prøver at sætte ting til salg, og egentlig ender med at gå og kigge sig lidt over skulderen efterfølgende. Så er der også ham her, som har skrevet til mig, om jeg sælger undertøj. Og ham har jeg jo faktisk skrevet til, at jeg er journalist, og at jeg gerne vil tale med ham. Fordi jeg gerne vil høre noget om, hvorfor han skriver sådan til kvinder, når det er noget helt andet, man har til salg. Og det har han faktisk sagt, at han gerne vil være med til. Så jeg synes, vi skal prøve at give ham et kald. Lad os prøve. Den mand, der spurgte, om jeg ville sælge mine brugte trusser, har sagt ja til, at jeg må ringe til ham. Han vil dog ikke stå frem med sit navn eller sit ansigt, og derfor er han anonym. Du har skrevet til mig blandt andet, om jeg vil sælge mine brugte trusser. Jeg har jo en t-shirt til salg, så det er jo ikke på nogen måde sådan, at jeg har angivet, at jeg er interesseret i at sælge brugte trusser. Altså, hvorfor sælger du sådan en, eller hvorfor sender du sådan en besked? Så det tænker du ikke er over grænsen, det her med, at man forsøger... Men hvordan kan det være? Altså, der findes jo sider, hvor man kan købe brugte trusser. Hvorfor skriver du ikke bare til et sted, hvor der er nogen, der er interesseret i at sælge brugte trusser? Det ved jeg, man kan finde på andre hjemmesider også. Sikkert. Men det er du ikke, det er du ikke så interesseret i? Det er der noget i dig, der godt kan lide overraskelsesmomentet? Altså det, at kvinderne ikke forventer at få sådan en besked, og måske endda bliver lidt chokeret over det? Altså dem, der bliver chokeret, de siger nej. Ja. Men kan du godt lide at chokere? Nej, det skal ikke det gå ud på. Okay. Hvad går det ud på så? Jamen, det kan ikke være så svært at forstå. Når vi snakker om det 10 minutter, der griber undertøj, jeg sidder på. Noget af det, man kunne formode, er, at det skal være det der lidt intime møde med en bestemt kvinde, der måske ikke har bedt om det, og hvor man måske kan føle, at det er noget lidt særligt, at jeg får lov til at købe hendes trusser, hendes sokker, hendes aflagte tøj, hvor man kan sige, hvis de her mænd, de bare gerne vil have sex, eller bare gerne vil have noget aflagt kvindetøj, så kunne de jo kontakte nogen, der faktisk arbejder med det professionelt, men så er der måske den her følelse af, at det ikke er lige så særligt, fordi det kan mange andre mænd også gøre. Så der er måske også det her element af jagten på, at det skal være den her kvinde, der ikke normalt sælger sit tøj eller sælger de her ydelser, der så gør det for min skyld. Har du tænkt over, at der er nogle kvinder, der kan opleve det her som grænseoverskridende eller intimiderende, når de prøver at sælge noget tøj og så pludselig får sådan nogle henvendelser? Men sætter det nogle tanker i gang ved dig, når jeg siger, at der er mange kvinder, der fortæller, at de synes, det er grænseoverskridende, når de får sådan nogle henvendelser her? Okay, du har ikke fået nogen negativ respons? Skriver du til mange kvinder? 3-4 stykker om dagen, måske. Og jeg minimum 2 om dagen. Og ud af alt det, altså, det lyder alligevel som relativt mange kvinder, der har du aldrig oplevet, at der er nogen, der synes, det er grænseoverskridende? Nej, vi tror, det er Jeg har faktisk ikke lyst til at sætte mere til salg på Marketplace. Jeg synes, jeg har fået de beskeder, jeg skal have. Jeg har ikke lyst til at modtage flere. Altså, man kan ikke vide, hvad det er, man går ind til, lige meget hvem, der skriver.